Jeg hedder Sara Brynevald. Jeg er skuespiller, tv-vært, jeg er mor, jeg er kvinde. Altså, jeg har altid været vild med makeup, og jeg har altid været vild med at finde nye produkter. Lige så vel som at finde produkter, der virkelig fungerer for mig. Altså mine favoritter. Og de favoritter vil jeg egentlig gerne fortælle jer lidt om, og også hvordan jeg bruger dem. Makeup-wise, der arbejder jeg både meget og også mindre med mine øjne. Det, der ligesom giver en rigtig god base og også et sundt look, det er en god concealer. Der er jeg altså virkelig blevet tæt med den her Radiant Lift Concealer, fordi den går ind og fjerner mine mørke render under øjnene, og så lyser den op og er som sagt en god base for en øjenmakeup.